midt i en trup i karnevalets optog her, som bevæger sig fra Nytorv og op til Kultorvet. Det er altså det her karneval, som for få år siden var dødt og var på konkursens rand, men som nu er blevet genoplevet og har mere end 1000 deltagende i den her tur, inden det så fortsætter de næste 2 dage ude i Fælledparken.